Jeg har jo ikke næsten ingen penge, så hvorfor skal jeg bruge 50-65 på det? Så ja, 65. Jeg kunne ned og købe 20 liter cola i morgen Netto for 66 kroner. Så men den her cykel købte jeg for 2 år siden, også på Outdoor. Nej, 3 år siden. Og det er sådan en, der blev leveret til mig for ca. 3.000. Og jeg fik det for 200 i eller andet rentefri, så det var jeg så glad for, at jeg gjorde det. Men jeg har altså en anden, men den er altså kørt i stykker. Og den er flad også, jeg har en anden mountainbike. Så det kan være, at jeg skal gøre det en gang om et år eller to. Jeg skal have sådan en ny mountainbike, men så køber jeg altså en dyr en, køber jeg altså en til 6-7.000. Jeg har altid købt sådan nogle billige til 2-3.000 kroner, fordi jeg slider min cykler op, når man kører så meget. Når man kører over 1.000 km om måneden, jeg gjorde engang, så slider man cyklen op hurtigt på 2 år eller sådan noget. Så det var lidt nemmere at bare købe en cykel hver anden år. Ja. Men jeg vil bare køre hjem, men sagt det er ikke hemmeligt, hvor jeg bor. Og nu kommer solen. Men jeg filmer altså ikke lige ind til min hoveddør. Det er man sagt, det er ikke hemmeligt, hvor jeg bor. Jeg har ikke hemmelig adresse. Jeg har heller ikke hemmeligt telefonnummer. Jeg er også politiker. Jeg er en offentlig person også. Så ja, men jeg svarer altså ikke min mobil på private numre, med numre jeg kan se. Og hvis man skal i kontakt med mig, så sender man en sms først, hvad man vil, fordi jeg har en del, der ringer op af unge fra YouTube. Så jeg svarer altså ikke mobilnummer, hvis jeg ikke sådan lige ved, hvem der er. Så må man lige sende en sms først, hvad man vil. Ja. Ja, jeg blokerer selvfølgelig også folk, der bliver ved med at ringe op til min mobil. Når de ringer op 2-3-4 gange i træk, uden at sende en sms, så kan man altså meget godt risikere at blive blokeret. Det gør jeg også. Ja, nu må jeg lige flytte mig. Ja. Men det er mandag den 23. nu. Og jeg vågner lidt op. Klokken er lige ved at være lidt i 11. Jeg har 4 liter mælk i min rygsæk. Ja, jeg vil bare stoppe den her video her og kort.